Jeg skal i denne her video vise sætningen om parallelle vektorer, hvornår de er det. Vi har tidligere gennemgået begrebet determinant, altså determinanten af to vektorer, og vi så, at determinanten var givet som A hattet prikket med vektor B. Det gælder, at hvis determinanten af A og B giver 0, jamen så er vektoren A og vektor B, jamen så er de parallelle. Men det er de hvis og kun hvis determinanten giver 0. Så hvis vi skal vise det, jamen så tager vi først vores vektor A og danner tværvektoren A hat. Hvis den er vinkelret på begge vektorer, der er de parallelle. Så det skal vi prøve at vise. Hvis A hat prikket B er 0, så er A hat vinkelret på B jævnført, at et skalarprodukt giver 0, hvis de to vektorer er ortogonale. Da A hat per definition er vinkelret på A, jamen så må A og B være parallelle. Så altså, hvis A hatte prikket B gav 0, jamen så måtte A hat være vinkelret på B. Og igen, eftersom A hat var vinkelret på A, jamen så må A og B jo være parallelle. Omvendt gælder der, at hvis nu A og B var parallelle, så ville A hat være vinkelret på både A og B. Og dermed, der må det gælde, at A hat prikket B er 0, altså determinanten af A og B er 0. Så vi har vist, at to vektorer A og B kun er parallelle, hvis og kun hvis determinanten af dem giver 0. Et lille kort eksempel, vi skal se hernede. Det var lidt langt, vi hoppede ned. Vi kører lige lidt op igen. Sådan der. Der skal vi se, at vektor A er 2, 3, og vektor B er minus 2 og minus 3. De er parallelle, da determinanten af A og B kan beregnes som vektor A og vektor B. To lodrette streger, det vil sige, at vi bestemmer determinanten af matrisen. 2 gange minus 3, minus 3 gange minus 2. Det giver minus 6 plus 6, så det giver 0. Måske lidt åbenlyst, da den eneste forskel på de to vektorer jo selvfølgelig er retningen på dem. Ellers er de helt ens. Så to vektorer er parallelle, hvis determinanten af dem giver 0. God fornøjelse.